Velkommen til. Charlie. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at fortryde det, eller om jeg ikke kommer til at fortryde det. Jeg regner med, at jeg kommer til at fortryde det, men så gør vi det. Nej, sådan her. Og så var det. Håber I kan se det. Hvis I ikke kan se det, så laver jeg en ny. Sådan der. Jeg skal finde ud af at balancere med dem. Rigtig svært. Okay. Så. Så. Så prøver vi. Hvad det? Charlie, are you here? Ingenting. Så prøver vi igen. Charlie, are you here? Charlie, er du her? Der sker ingenting. Ups. Så prøver vi lige igen. Åh, det er hun også svært. Rigtig svært at balancere med den. Så. Charlie, are you here? Ingen fik det igen. Charlie, are you here? Charlie, can you play? Det virker ikke. Jeg kan simpelthen ikke få kontakt
Men Charlie. Jeg skal ikke bag mig. Prøv bare igen. Charlie, Charlie, are you here? Charlie, Charlie, er du her? Charlie. No, no. Yes, and yes. All right? Charlie, Charlie, are you here? So, yeah. Nå, det var så den video. Jeg kunne desværre ikke få kontakt med Charlie, som jeg havde håbet på, at jeg kunne. Så det kan jeg ikke. Så nu cutter jeg videoen, og vil lave en sej tegning om på den anden side, okay? Sort skærm. The moon stop the clock. Klar til at se den mega seje, awesome tegning? Ja. Den er så awesome, at den er awesome. Så awesome, at selv Freddy for Five Nights at Freddy's er på. LOL smiley er på. En flaske øl. Okay, I får bare lov til at se den nu. Er I klar? Jeg vil sige, at jeg er faktisk ret imponeret over, at jeg kunne tegne Freddy. Det tror jeg ikke, jeg kunne. Nu ligger jeg den hernede i. Jeg tager mit lille samarisme her. Og så siger det bare hak. Jeg har en idé. Jeg cutter lige videoen i et lille øjeblik. Se, der er tegningen lige derovre. Så gør vi også sådan her. Nej! Forbi'er! Reloading! Ah! Så prøver vi igen.